Hej, og velkommen til vores første video. Hvad skal vi præcis, Lukas? Vi skal have en byggekonkurrence med temaet hotel. Lyder spændende. Hvad skal vi ikke bare i gang? Ja, du får lov til at vælge din side først. Ja, jeg har været stille. Og der er bare... Lukas, ind igennem. Ja, jeg er så Lukas, og det der er Markus, ikke? Ja, Men jeg tænker, vi lige må få et minut til at vælge nogle ting. og hvis I ser det her skin in-game, er der okay chance for, det er mig. Hvis I ser det, der hedder Markus eller et eller andet, eller det her, jeg hedder lige nu, som I kan se ude i siden af skærmen, men ja, jeg kommer nok snart til at ændre det. Nå, men skal vi bare i gang? Ja. Okay. Nå. Okay. Nu kan Lukas ikke høre os. Men jeg kan nemlig troll Lukas. Jamen, jeg tænker, vi skal mute vores mikrofoner nu. Guys. Ikke sige det til Lukas, men jeg troller Lukas i dag. Sådan noget som at springe hans billede i luften og putte creeper i hans billeder og sådan noget. Shh. Stille. Stille om det, okay guys? Det er vores lille hemmelighed. Okay, men nu er jeg så i gang med at bygge rammen. Okay, nu skal jeg lige være sikker på, at jeg bygger det ordentligt. Hov. Men ja. Ups, jeg bliver nødt til at lave om på. Hvordan går det over dig indtil videre? Det går godt. Okay, så skal jeg lige finde ud af. Hov. Nå, nu burde det være okay igen.
Nå, men nu har vi tænkt os lige at trolle Lukas en lille smule. For Lukas, han kan nemlig ikke se os nu. Så... Vent lige, jeg skal lige tjekke noget. Det er vores første Men I ved det nok allerede. Jeg er kinda noob. Ja, det er egentlig rigtigt. Men okay, så skal jeg ind i... Hey Markus, er det normalt, der plejer at køre creepers rundt? Er det normalt, der plejer at køre creepers rundt, Markus? Ja, det tror jeg. Okay. Men det var så vores første prank på Lukas i den her video. Det værste, der kunne ske lige nu, kunne nok være, at Hero Grind kom. Det ville nok være det værste. Hvad var det lige, han sagde der? Det vil jeg da aldrig kunne finde på. Nej. Okay. Men hvad for nogle spil vil I se at spille på kanalen? Hvad for nogle spil vil I se os spille på kanalen, guys? Hvad? Jamen, I må selv vælge lige det spil. Så kan I spørge os om nogle spil. Det er også okay med sådan nogle Steam-spil. Ja. Det er bare ikke sikkert, hvis... Det er ikke sikkert, hvis det er et Steam-spil, der koster penge. I kommer til det, men... Skriv i kommentarsporet, om det er normalt, at der plejer at komme creepers lige midt i det hele. Ja, det var da så mærkeligt, Lukas. Kommer der bare en creeper over på din side? Eller noget. Hvad? Jeg siger bare, at Hero Grind på serveren eller noget. Ja, det er da så mærkeligt. Guys, han falder ikke engang mistanke om, at det var mig. Selvom det jo tydeligvis var mig. Altså. Hvordan kunne han ikke være mistanke om, det var mig? Men hvordan går det egentlig over ved dig? Det går fint. Jeg er allerede sådan halvvejs med Skeletto.
Guys. Gæt, hvor langt jeg nåede. Er du nået langt? Okay, guys. Nu. Det fortæller jeg ikke. Jeg sagde, jeg var sådan halvvejs med Skeletto. Så hvorfor ikke lige lege lidt med ham? Okay, så skal jeg lige. Jeg håber bare ikke, der slår et lyn ned. Okay, guys. Ja, det tror jeg. Jamen, jeg håber bare ikke, der slår et lyn ned. Det vil være det værre. Okay, guys. Det er perfekt, det her. Han snakker om, hvad han håber, der ikke sker. Så ja, lad os lige se lidt til ham. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Nej. Slash. Guys. Sker der? Hvad? Hvad er det? Et spøgelse? Markus, er det normalt, at der er spøgelser på serveren? Nej. Men hvad var det så, jeg lige så? Det ved jeg ikke. Okay, jeg tror han er ved at catch on til mig. Ja, jeg tror også bare, jeg tror sgu også bare, du ser syner. For et spøgelse, altså. Guys. Det er jo... Hvad prøver du at sige til dem? Det er jo noget med, at Herobrine skulle være på den her server, ikke? Ikke, Markus? Ej, det ved jeg nu ikke. Tror du Herobrine er på serveren? Guys, jeg tror han har fået roterende cookie kasketten. Hvorfor skulle han ikke? Altså. Herobrine på serveren. Hvis I spørger mig, lyder det som roterende cookie kasketten. Men hvis du kommenterer, så er der måske en chance for, at du kommer med i næste video. Ja, hvis nok er jeg begynder at kommentere, så... så laver vi dagens joke eller et eller andet. Hvis nok er jeg begynder at kommentere. Dagens joke, eller bare dagens kommentar, eller sådan noget. Kan du huske den gang, du kom med på Shadys video? Ja da. Kan du lige fortælle alle, hvilken episode det var?
serie det var? Det var vulkanen omkring 20 eller sådan noget episode. Og så jeg ved det ikke helt. Er det ikke 36? Nå, så kunne det godt være. Jeg vidste bare, det var omkring 6 eller 4 i hvert fald. Så, ja. Jeg vil virkelig ikke se Herobrine lige nu. Men så er du heldig, det er en Herobrine fri server. For jeg tror ikke på Herobrine. Du burde være mere bange for Notch. Ja, nok. Men stadig. Guys, jeg har et andet spørgsmål. Hvem har set den nye Minecraft-film? Ja, actually. Hvem har set den? Jeg har hørt, Jeg kan i hvert fald sige, at vi har set den. Ja, og jeg har hørt, der er nogle dark web stars, som har sat den på YouTube. Men vi siger ikke navn nu, fordi at så kan det være, at vi kommer så kan det være, at vi ikke lige kommer i den bedste position i forhold til YouTube. Men der er nogen, der har sat den på YouTube. Det ville være, at der var TNT lige pludselig spawnet og sprang det hele i stykker. Yes. Det ville være ret dårligt, TNT. hvis det skete. Guys, vi kan vist ikke lige gøre det der med TNT, fordi så tror jeg, han catcher on til os. Nå. Men hvis I vil have, at der skal timer på byggekonkurrencerne, så kan vi også det. Så ja, hvis I vil have, at der kommer timer på byggekonkurrencerne, kan vi også begynde at gøre det. Ikke, Lukas? Lige nu kigger jeg bare sådan cirka, hvad tiden er og sådan noget, i forhold til, hvornår vi skal stoppe med at bygge. Men det er ikke endnu. Ikke helt endnu. Nu har jeg mutet mig selv igen. Det har jo været første video. Hov. Okay. Forkert farve. Hvis der kom noget TNT og sprang det hele i luften, så ville det virkelig være dårligt. Jeg tror ikke, der er så lang tid tilbage af byggekonkurrencen, så du skal til at skynde dig. Jamen, jeg har jo brugt alt for meget tid bare på at fikse det, der er blevet sprunget i luften. Ja, jeg siger også bare, jeg tror ikke, der er så lang tid tilbage. Jeg siger bare, jeg tror ikke, der er så lang tid tilbage, så... Men hvis der kom noget TNT, der sprang det hele i luften. Okay, jeg tror, vi skal lade være med at lave mere grief. Fordi... Virkelig ikke være så godt. Fordi at jeg tror, han catcher on til os. Det ikke være så godt. Ja.
Okay. Nu tager jeg lige og er easy på ham. Men stadig. Jeg giver ham lige en lille slimo overraskelse. En lille mild overraskelse. Og mens han bruger tid på at gøre det, så kan jeg jo gøre mit hotel færdigt. Jeg tror, det er Minecraft-guderne, der leger med mig lidt. Tror du? Ja. Siden det er min første byggekonkurrence nogensinde. Ja, det tror jeg da. Hvor mange byggekonkurrencer har du lavet? Faktisk heller ingen. Sker det også ved dig? Ja, der kom nogle skeletter her før. Jamen nej, det er helt ødelagt. Gør de det, guys? Det er helt ødelagt. Hvad er ødelagt? Min base. Hvorfor er din base ødelagt? Der er kommet slim. Hvad mener du? Hotellet er ødelagt. Men anyways, der kommer lige en kort besked. Ja. Kort besked. Oha. Hej. Hej venner. Hej. Hvad? Vidste de, at 90% af jer er ikke subscriber? Så gå lige ned og tryk på den subscribe-knap. Det var alt. Ses. Okay, hey, vi er tilbage. Ja. Men i hvert fald er der ikke TNT eller dybe. Ej, ham Lukas har da ikke så godt held, har han. Jeg tror, Minecraft-guden her, Markus, han får Lukas til ikke lige at have det så godt i byggekonkurrencen. For han sagde jo, det var Minecraft-guderne, der gjorde noget ved det, eller sådan noget. Så, ja, jeg er da en Minecraft-gud. Ja da, Lukas. Og sorry, hvis det er lidt cringe vores content. Hvad sagde du? Er det normalt, der kommer slim? Ja, det tror jeg. Men til gengæld er det ikke TNT eller creeper, fordi jeg hader creeper. Oh.
Men han hader virkelig creeper. Nå, men jeg elsker at lege med creeper. Hvis I forstår, hvad jeg mener, guys. Hvorfor snakker han hele tiden om creepers? Nå. Hvad så? Hvordan går det ved dig? Ikke særlig godt. Er det normalt, at bare spawner creepers? Jeg dræbte alle creeperne. Hvad laver den dreng? Jeg er bare ved at mine alle dem her nu. Tænker du er godt det? Tænker jeg hvad? At byggekonkurrencen er over nu? Nej, ikke helt. Jeg tror, den er over om sådan 5 eller 10 minutter, tror jeg, den er over. Hvad? Mit hotel er ikke så godt efter alle de creepers kom. Er du sikker på, at det er på grund af creeperne? Ja. Er du sikker på, at det ikke er, fordi du er dårlig til at bygge? Men lad os bare ende i konkurrencen. Nej. 5 minutter. Okay, jeg sætter en timer nu. Okay, nu har vi 5 minutter. Hvad siger du, Lukas? Ikke noget. Nå, men seerne kunne heller ikke høre dig. Hvad sagde du? Jeg skal nok lukke ørerne. Bare sig det til seerne. Han ved ikke, at jeg har planlagt at lave et haunted hotel. Nu må du godt åbne ørerne. Ja.
Jeg ved sgu ikke, om jeg kan nå det her. Så laver jeg bare 2 store værelser, tror jeg. Hvis jeg kunne nå det. Okay. Jeg tager lige 2 minutter ekstra. Fordi at ja. Okay. Nej, jeg laver bare et lille værelse her. Ja. Vi lover næste video. Lover vi, at videoen bliver bedre. Ja, det var sgu ikke lige den bedste i dag. Og hvis den ikke bliver bedre, så giver vi en sodavand. Nej. Jeg joker. Men ja. Jeg håber sgu, den næste bliver bedre. Okay. Da jeg sagde 5 minutter, så blev det 10 minutter, guys. Men det her med Lukas ikke høre, men det blev så til 10 minutter i stedet for 5 minutter. Vent lige. Jeg skal lige indrette værelserne. Det her var et toilet. Jeg kan kun sige én ting. Hvad er det? Hvordan man bygger et hotel, fordi jeg har aldrig set et hotel eller været på. Nå, det gør det da lidt lettere for mig. Okay. Nu er det ikke mere at lave sjov med ham. Nu skal jeg bare fokusere på det her.
Nå. Okay, så har vi et spil. Pool. Nej. Så har vi en 2 poolstave. Okay, og så må jeg lave sådan. Okay. Time's up, hands off. Okay. Okay. Jeg tænker, at du starter Okay. med at vise din. 5 sekunder. Du får 5 sekunder mere. Jeg skulle lige have de her døre i. Sådan. Og nu er tiden officielt over. Det er dig, der starter med at vise dit. Kom over. Med ryggen. Okay. Wow. Det er Vil du se flot. rummene? Der er jo vinduer. Først skal vi lige herhen. Vent lige, hvor er Bob henne? Bob! Nå, det var da jeg... vent lige, jeg skal lige gøre det her, fordi... Det var da jeg killed all entities, så døde min villager, og så... ja. Okay, vent lige hurtigt. Nej, ikke slå ham. Okay, så får jeg ham bare til at ryste med hovedet. Se, sådan der. Og så er det bare, så hedder han Bob. Han havde et navneskilt, der hedder Bob, men ja. Han hedder Bob. Og så hvis du kigger herover, så er den afdeling logo af. Den er under construction. Kom. Den gør jeg ind i alligevel. Nej, kom. Kom, Lukas. Okay. Nu flyver vi rundt om. Så kan du lige se. Hvad ligner selve bygningen langt væk fra? Prøv at flyve langt væk og se selve bygningen. Hvad ligner den? Bølger? Nej. Hvis man bare kigger på de... hvis man ikke kigger på glasord, det der er inde i. Hvad ligner det så? Nej, det ligner et M. Kom. Kom her. Vi ved, hvem starter med M her på kanalen. Det er noget i mig, Markus. Men Lukas, kom herind. Kom herind. Se, så har jeg et lille poolbord her med poolstave og det hele. Jeg har
Så har jeg soveværelse 1. Eller værelse 1. Så har jeg et dejligt lille toilet. Det er så dejligt at være herude. Hey. Ud. Ud. Og så til sidst har vi master bedroomet. Som er dit. Nej, det er til leje. Det er vist ikke lige mit. Men ja. Eller jo, jeg ejer det, men ja. Kig op i luften, fordi nu er det tid til mig. Så jeg skal kigge op i luften og gå med ryggen til, eller hvad? Ja. Og så gå ind her. Hvad? Hvad er det her for et hus? Under construction. Og hvorfor er der alt det her slim? Du vil ikke vide, hvad der skete før. Nå. Men Lukas, hvad hvis jeg sagde, at jeg har snydt hele tiden? Jeg er gået over og briefet dig og sådan noget, og jeg har sprunget der med creepers og sådan noget. Nej, Lukas. Du kan selv komme i. Okay. Hej hej. Okay, kom op igen, kom. Lukas. Hvor er du henne? Lukas. Lukas. Men hvad hvis jeg siger, at jeg har snydt hele tiden? Jeg har kigget på dit billede og haft griefet dit billede. Hvad siger du så? Hej hej. Nej. Hvad siger du så? Du vandt. Kan du være nogen dum? Ja. Men. Hallo. Men glæder jeg til næste video. Men hej, det er faktisk rigtigt. For vi ses i næste video. Ja. Ja, ses i næste video.